Er det egentlig med jer og de der primtal, sagde vores ældste søns kæreste til os forleden, da vi holdt hans 19-års fødselsdag. Ja, hvad er det med os og de der primtal? Jo, det fascinerende ved primtal er jo, at primtal er Darwin for talsystemer. Hvis det ikke havde været for primtallene, så ville vi slet ikke have været i stand til at have et talsystem, som det vi kender og bruger hver eneste dag. Lad mig give et par eksempler. Så talrækken starter med 1, og straks derefter kommer verdens første primtal, total, og giver os orden. Totallet giver os alle de lige tal, og derudover så giver totallet os også den her taktfaste rytme, som vi har vendet os til siden. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ha, det kan jeg da gøre bedre at sætte det næste tretal, primtal, som er et tretal. Prøv at høre, hvordan jeg tæller. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og pludselig kunne talrækken også danse. 4 er ikke et primtal. 4 kender vi ret godt. 4 er faktisk bare 2 med mere 2 på, eller taktfasthed i anden, og vi march. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Og måske var det det, der gjorde, at det næste tal, primtallet 5, sagde, de mangler der noget at marchere for. Svend Aage Madsen, forfatteren, kalder i hvert fald 5-tallet for det royale primtal. Fordi hver anden gang det optræder, så giver det os en 10'er. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Som jo faktisk bare er kombinationer af 2, 3 og 5. Så kommer vi til 6. Og 6 er ikke et primtal. Men 6 er det første rigtig gode eksempel på den skaberkraft, der ligger i at kombinere primtal. 6 er, mine damer og herrer, taktfastheden fra totallet kombineret med den lejende tilgang til klassen. Kan det siges smukkere? Og så troede vi lige, vi havde forstået det og havde styr på det, og så kommer 7-tallet og kaster hulter til bulter ind i systemet. Men hvis det ikke var for 7-tallet, så ville vi hverken have tallet 21 eller 119 på den tidspunkt. Ligesom talrækken, så har vi mennesker også brug for primtal. Vi har brug for originaler. Vi har brug for nogen, som tør at være alt det primtalen er. At ture det, at være det ukendte. At ture være sig selv og stå inde for det, vi er. Vi har brug for, at der er nogen, der tør at bryde de regler, der allerede var kendt. At der er nogen, der tør at sige, det her duer ikke, der skal noget nyt til. Noget nyskab. Min opfordring til jer skal være, at I går hjem og kigger på jeres liv og leder efter, hvem er primtalspersonen lige i nærheden af jer. Og når jeg har fundet vedkommende, så lyt og lær. Hvis der nu skulle være et ledigt primtal i nærheden, så kan I jo spørge jer selv, tør I selv være primtalsperson i jeres eget liv? Og hvilke egenskaber skulle det primtal så have lige her hos jer?